Hvad er en bruster? En bruster er vores nye opfindelse, som gør, at man kan nedkøle sin lyddæmper mellem skudserie og fjerne gigaflimmer. Så her er en forklaring på, hvad den er og hvordan den anvendes, samt en undersøgelse af dens effektivitet. Brusteren er en lyddæmpekøler, så derfor starter jeg med at skyde 6 skud i begge eksempler for at varme løb og lyddæmper op, præcis som man vil gøre sig under en rigtig skydning. Og så sætter jeg brusteren på lyddæmperen og lader den arbejde, og så må vi se, om der er en temperaturforskel på lyddæmperne med og uden brusteren efter de 3 minutter. Og her i nedkølingstiden kan vi lige så godt gå ned og plastre skiverne til og se, om vi har lavet en fornuftig skydning. Så nu bliver det spændende at se, hvor stor fald i temperatur er. Så nu er der gået 3 minutter. Lad os se, hvor stor fald i temperatur er. Og her er det endelige resultat. Lyddæmperen med brusteren faldt 61,3 grader, og den uden faldt 17,6 grader. Og dermed er den lyddæmper med brusteren, altså den, der blev kølet bedst ned. Så den faldt faktisk med hele 34,6 grader mere, end den uden en bruster på. Så man må jo sige, den fungerer. Tak fordi I gad at se med, og håber jeg fik besvaret alle jeres spørgsmål. Men hvis ikke, så er I altid velkommen til at kontakte os.